video med min ven. Sig hej. Hej. Ja, han er William. Han er også en YouTuber. Han er næsten ikke subscribet, men kom så. Hvad skal vi spille? Okay, vi spiller Twisted. Den Twisted Beta, den der tornado-spil. Kom så, join mig lige. Det er virkelig sjovt. Det er det. Lige play, og så skal vi se, hvad der sker der og sådan noget, ikke? Hvad er der? Okay, det er lige meget, men kom så, vi kan godt lige lave en video, ikke? Okay, jeg kan lige spænde det lager virkelig meget. 500, det er okay. Jeg har til 1 og Dominator 3. Jeg tager Dominator 3, den er sådan lidt bedre. Og det er bedre, og der er nogle par til 2 her. Det er okay, men jeg finder lige Dominator 3. Sådan, jeg har lige fandt Dominator 3. Min ven kommer til at være i studiet. Godt nok. Der kan være en tornado i stedet her. Okay. Jeg har aldrig lavet en video om lidt senere på videoen, så kan vi tage til en og se, hvad vi gør. Det er en god idé. Ja. Der var lidt bilen her. Det er lige det her. Wow, det er dårligt vejr. Okay, der er 2 minutter med det. Det er fint. Jeg synes, det er godt. Wow, der er allerede en sted, der jeg tror, der kommer til at være en tornado. Det her bliver blødt. Næste gang, vi kommer til at spille Minecraft. Jeg kommer til at spille Minecraft, og jeg kommer til at filme på min iPad den her gang. Og så kan jeg til at filme den der gule rundt smiley. Der er allerede her.
godt spille. Det er en vild tornado. Det er en virkelig vild tornado. Og vi skal... Vi kommer til at køre undeployed i en tornado og se, hvad der sker. Måske kommer vi til så spiller vi Jeg stopper lige her, så... Okay, alle kører. William, du vælger, hvad spil vi skal spille. Jeg kommer ind i spillet. Jeg finder lige, jeg skal lige finde spillet. Hvad spil skal vi spille? Okay, jeg joiner lige min ven. Han hedder på Roblox Sara. Sara. Hvad? Siren Head. Okay. Det har jeg spillet. Okay, vi kan bare... Jeg har mange... Wow. Jeg får lige... På det hjørne. Den her. Og den her. Hvad skete der? Nå, han kom til at trykke lige på noget. Jeg joiner lige der igen. Jeg kan også. Jeg unlocker min bil. What the fuck?
Hvad skete der? Siren Head. Hvad er det her? Den er dit. Hvad er dit? Hvad er det her? Hvad skete der? Hallo? Jeg går lige i en anden verden. Er det en anden verden? Jeg er væk fra dig. Hvad skete der? What the fuck? Du tager mig lige i din bil. Jeg kan ikke spawne i en bil. Hvad sker der? Noget der sker, men jeg ved det fucking ikke. Okay, Siren Head. Nu kigger du så på mig. Er det en god verden, det der? Sådan. Aha. Au. Det er min bil. Down. Skal ikke bare køre sådan fra den.
Hvad skal vi gøre? Så jeg bare spille sådan her. Det er okay. Der er ikke mere strøm. Fuck. Jeg skal jo ikke lide. Skal vi ikke bare stoppe det her? Okay. Eller YouTube. Okay, vi ses alle sammen. Vi ses. Vent lige, jeg har noget. Idé, der er egentlig idé. Idé, idé. Jeg har en idé. Vi ses alle sammen. Vi ses. Der går 20 minutter i fik på den her video. Vi ses. Det var godt nok meget. Vi ses. Vi ses sammen. Vi ses meget på den her video. Vi ses.